Okay, så mit visuelle udtryk, sådan, som jeg æstetisk fremviser mig selv, vil jeg sige, er en blanding af sådan flower power. Du kan se mit suit her, der blomster på. Og hiphop, så er jeg sådan vintage hiphop af de deres bukser på. Så prøver jeg at mesh de to ting sammen. Og kvinder som Pam Grier og Marsha Hunt og Betty Davis, Chaka Khan, Donna Summer, altså afrostatic kvinder som mig selv, de har inspireret. Altså meget sådan 70'er diva, jeg er blevet inspireret af. Men jeg skal lige finde et billede. faktisk min film, eller min telefonskærm, altså der hvor den går hen, når det er, at der ikke er nogen, der ringer til mig. Den er på Betty Davis, hvor hun sidder med undertøj på, og så kylling, hvor underlivet er, og der står finger licking. Og hun er meget en inspiration, fordi hun er så meget punk, 70'er, feisty lady, og ja, jeg vil sige, eller det jeg har fået at vide, det er, når jeg optræder, så har jeg meget den der punk, 70'er, blaxploitation vibe kørende, og altså Kofi, altså i filmen Kofi, der spiller Pam Grier, fuck, jeg kan ikke huske, hvad hun hedder, den film. Men der er Cleopatra Jones, og der er Foxy Brown. Og de der, jeg ved ikke, om I har set de film, men de har alle sammen afro-pistoler, og de er bare gangster bitches, og de har virkelig inspireret mig. Og der er en film, eller der er en bestemt kunstner, sorry, Marsha Hunt, hun inspirerede hele mit mixtape, som jeg lavede. Så Marsha Hunt, hun har inspireret mig allermest af alle de der diva, jeg har fortalt om. Fordi at jeg har hørt et interview, som jeg lige kan finde. Jeg behøver ikke at finde det rigtigt, for jeg kan godt huske det. Hvor hun siger, hvor hun snakker om popmusik, og hvor kedelig popmusik egentlig er blevet, og hvor perfekt det skal være. Det her der i 70'erne. Og da jeg hørte det, der var sådan, jubi, du ved. Jeg synes, det var så nice. Så jeg brugte det klip som starten af mit mixtape. Så googlede jeg hende mere og fandt ud af, at hun havde været gift med Mick Jagger. Og den sang, der hedder Brown Sugar, inspirerede hende. Men hun fik aldrig credit for det. Og jeg brugte hendes stemme altså gennem hele mixtapet, fordi jeg synes bare, det var nice, det hun stod for. Og hun er boss. Og da jeg lavede mixtapet, The Marsha Hunt mixtape hedder det faktisk, der brugte jeg alt det visuelle, alle billederne jeg tog, de var bare inspireret af hende. Altså jeg bejdede hende rimelig meget, vil jeg sige, men altså jeg var også rimelig åben, da jeg kaldte det Marsha Hunt mixtapet. Og så forestillede jeg mig, hvordan det må være at være hende i 70'erne og gå ned ad gaden, Miss Fly Suit, og være venner med Lalo Sifrin, for eksempel. Han lavede al musikken til Bullet med Steve McQueen, som jeg også er totalt inspireret af. Jeg har faktisk en sang, der hedder Steve McQueen. Det er også rimelig swag, synes jeg. Så jeg vil sige, hun har inspireret mig super, super meget. Og så forleden dag, det fortalte jeg lige Maria, der var en, eller for en uge siden var jeg inde og se Anderson .Paak snakke i et cinema om, hvem han inspirerede, sådan lidt på den her måde, ikke? Og der, lavede han sådan, der sagde han faktisk, at han har brugt den samme grafiske designer og folk, der har lavet hans videoer throughout hans karriere. Ikke? Så viste han sådan nogle klip, og det synes jeg var super, super, super nice. Og den måde, han bare har holdt sin visuelle identitet gennem det hele, har været vildt inspirerende. Og han inspirerede mig meget. Så han snakkede meget om, hvorfor det var, at han ikke lød som Usher og sådan nogle R&B-stjerner, og hvorfor han ikke lyttede så meget til radioen, og hvorfor hans lyd ikke var ligesom, du ved, så mainstream. Og jeg har også tit tænkt sådan, damn, hvorfor kunne jeg ikke lyde som Beyoncé? Hvorfor kunne jeg ikke, du ved, hvorfor kan jeg ikke lide så meget, der er i radioen? Og jeg synes, at den måde, han puttede, eller hvad hedder det, sagde det, det var sådan, som jeg havde haft lyst til at sige det. Og han sagde, at du ved, det var derfor, hans lyd var så retro, det var fordi, hans mor lyttede til musik, der ikke var i radioen dengang. Han var bare lidt det samme med mig og de mennesker, der var omkring mig. De lyttede heller ikke til det, der var i radioen, og derfor så er min lyd rimelig retro. Men for mig er det bare sådan, det er sådan, musik lyder. Jeg tænker ikke på, at jeg skal bare keep it retro, whatever. Det er bare det, jeg godt kan lide, og det, ja, sådan er det. Altså sådan nogle 70'er film, de der blaxploitation film, Stackhouse film, tror jeg, de hedder.
eller Brickhouse-film hedder de, fra 70'erne, altså Shaft og Foxy Brown og Kofi Dicks film, de inspirerede mig helt vildt meget. Og hvis jeg kunne, så ville jeg bare lave videoer, der så sådan ud hele tiden. Og bare gå i sådan nogle der, altså sådan nogle suit, som Superfly har på. Og jeg synes bare, det soundtrack til den film med Curtis Mayfield, det er også bare sindssygt. Det har jeg lyttet til 100 gange, tror jeg. Altså, ej mere. 100 millioner gange. Altså alt det, jeg lige har snakket om nu, det er jo... Altså hele Marsha Hunt mixtapet, det er jo virkelig, hvor jeg prøver at sætte mig ind i, hvordan det må være på en rigtig, rigtig, rigtig god dag i 70'erne i New York. Og det, hvis man lytter til mixtapet, så er det bare alle de forskellige ting og de forskellige mennesker, jeg vil møde på sådan en dag. Så ja, det går vel hånd i hånd.